Hej, vil jeg spørge jer om noget? Ja, det må du gerne. Hvad synes I om den nye finanslov? Jeg synes som gammel socialdemokrat, at den er rigtig god. Fordi at de giver flere penge til forskning, og det er rigtig godt, for så kan Danmark føre an i forskning. Okay, så du er rigtig tilfreds med den? Ja, rigtig meget. Okay, hvad synes du om den? Altså, jeg har jo 5 børnebørn, og det er jo rigtig godt, at de kan få noget mere støtte i børnehaven. Og ja, altså, Kenny, han har jo brug for lidt mere støtte, så det er jo rigtig godt. Så du er også tilfreds med den? Det kan du tro. Super. Tak fordi I gad at snakke med os. Det var så lidt. Og vi spørger jer om noget. Ja, det må jeg gerne. Hvad synes I om den nye finanslov? Vi elsker den. De tilbyder den. Ja, men det er lidt noget tis, at de sætter cigaretpriserne op. Det giver rigtig god afslapning og høre. Men vi burde nok holde op, ikke? Jo, det burde vi. Men vi gør det ikke. Så det hjælper ikke så meget, at de sætter priserne op? Nej, det gør det ikke. Men vi synes alt det andet er godt. Hvad synes du om den nye finanslov? Jeg synes, den er rigtig god. Hvorfor synes du, den er god? Det ved jeg ikke. Synes du, det er godt, de sætter cigaretterne op? Ja, det synes jeg. Det er godt for sundheden. Ja. Ja. Og det, hvad med, at de får flere pædagoger? Synes du også, det er godt? Ja, det tror jeg, det er godt. Det tror jeg, det er godt for børnene. Vuggestuer og børnehaver, at de får mere voksen kontakt. Tak for kontakten. Hej, må jeg have lov at stille dig et spørgsmål? Ja, det må du godt. Hvad synes du om den nye finanslov? Jeg synes, det er en god finanslov, fordi der kun skal være 28 elever i de nye klasser på gymnasiet. For så bliver der bedre undervisning til den enkelte elev. Har du også hørt, at de vil indføre flere praktikpladser? Ja, det er super fedt, fordi jeg skal jo søge for praktik efter 3.G, så det er jo vildt fedt. Ja. Men du er jo en ung mand, så hvad synes du om øl og spiritusafgifterne bliver sat op? Ja, det er jo ikke så fedt, når man skal feste, vel, men altså, det er fint nok. Så du er tilfreds med den? Jeg er meget tilfreds med det. Super godt. Tak fordi vi måtte interviewe. Hvad synes I som eksperter om den nye finanslov? Vi synes, det er en rigtig god finanslov, fordi så kan Danmark køre bedre rundt, end gjorde før i tiden. Og underskuddet er heller ikke så stort, så vi tror på, at Danmark hurtigt kan komme ud af den lille økonomikrise. Hvad synes I om, at der kommer flere penge til forskningen? Det synes vi er rigtig godt, for så kan Danmark jo komme til at forske i kræftbehandling og miljøvenlig energi og mere i nanoscience. Og så synes jeg også, at det er godt, at Danmark kommer mere frem i lyset angående forskning. Tak skal I have.